Når man kommer til Kalundborg, så er det rart at have et sted, hvor man kan overnatte. Og der er et sted, der hedder Bed & Breakfast. Det er i nærheden af Havnsø, og der kan man bruge, det kan man bruge som udgangspunkt for en flot tur ud i naturen. Og man kan også leje det, hvis man er kunstner og inden skal skrive en bog i ro og fred eller skal male, så kan man leje et værelse for længere tid. Der er et te-køkken, hvor man kan lave noget te, og ellers er der et køkken, hvor man også kan lave mad. Man kan også holde fester der. Steve, en times kørsel fra Rådhuspladsen, så kommer man ud i nogle lækre omgivelser og kan bo herude hos jer. Ja, det kan man sagtens. Ja. Hvad er I for et sted? Vi er et multisted, kan man sige. Vi har en antikvarieforretning, vi har et selskabslokale, vi har 14 værelser af forskellige størrelser, familieværelser, enkeltværelser, dobbeltværelser. Vi har en dejlig lukket gårdsplads, meget sikkert for børnefamilier. Vi har en dejlig stor have med gyngestatue og flotte blomster, især om sommeren. Og så har vi er faktisk i gang med at blive færdig med vores kunstneratelier, så vi kan have kunstnerbøjner, hvor samtidig kan de også udstille i vores selskabslokal og vores lille galleri. Så vi har mange ting at tilbyde. Og hvor lang tid kan kunstnerne så bo her i gangen? Det skal vi aftale mellem kunstneren, for det bliver sikkert forskelligt. Vi kender nogen i forvejen, og nogen har lyst til at komme fra England og måske bo her en måned af gangen. Men det er op til de enkelte. Måske et par dage, hvis de har lyst, eller et par uger. Men ideen er, at man kan blive inspireret herude i de her skønne omgivelser? Ja, det kan man i hvert fald. Vi har en af Sjællands smukkeste strand. Den er helt vildt og meget naturligt. Og ja, der er skov, der er dal, der er alt faktisk. Og der er Vesterløn, hvor man kan gå en tur og se på dyr og nyde naturen? Det her Vestlund er en af de mest pragtfulde steder, der er det. Den er fuldstændig uspoleret, og det er bare dejligt. Man kan tit gå en aftentur, og det er ligegyldigt, om det er sommer eller vinter. Det er lige køn. Og Havnsø ligger heller ikke ret langt herfra, så kan man lige sejle en lille tur over på Sejrø. Ja, Sejrø og Nekselø, og de begge to er meget pragtfulde. Vi tager tit til Nekselø med en picnickur, og går helt øen rundt, og det tager kun et par timer, og det er dejligt og fredeligt, og det er meget kønt, det er det. Ja, selskabslokale bruges meget af de lokale? De lokale, og også mennesker fra København. Vi har haft nogle bryllupper fra København, hvor de har blevet ved på strand af Kalundborgs borgmester, og så kan de køre i hestevogn derude. Og der er mange muligheder faktisk, ja. Så det er bare et spørgsmål om at være kreativ, så kan alt lade sig gøre? Det kan det i hvert fald. Vi laver alt fra konfirmationer og barndåb og bryllupper, fødselsdag, stor fødselsdag, små fødselsdag og også begravelser. Er det jer, der laver maden, eller får I den udefra? Nej, vi laver maden. Og vi har ikke noget sæt menu. Vi skræddersyr hver selskab til vores gæster. Så det gør det, og det er vores koncept, og det gør det mere personligt. Og det kan vi godt lide. Det her, det er Bed & Breakfast. Og hvad med mad, hvis det er, der er nogle kunstnere, der vil bo her en måned? Jamen, på alle steder i huset, på Værlæng, er der en slags tea-køkken, hvor mennesker kan lave te, kaffe, og der er porcelæn, glas og bestik og så videre, og køleskab. Og så har vi et køkken, mennesker kan bruge, og så har vi et grill ude på gårdspladsen. Så det kan vores gæster benytte sig af os. Så alt kan lade sig gøre? Alt kan lade sig gøre, og vi kan også henvise vores gæster til nogle af de dejlige restauranter, vi har her i nærheden. Havnsø Hotel, Gisela og så videre. På jeres hjemmeside har I en lille videofilm, hvor man kan se værelserne og se området her fra sidste sommer. Hvad er jeres hjemmesideadresse? www.myrehøj.dk.